Når vi nu syr en hel masse, så kommer der altså en del skidt ned i symaskinerne. Så det er vigtigt at holde sin symaskine ren. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man gør på denne her model. Det her det er den type model, hvor stænkfladen er skruet fast. Så det vi skal starte med her, det er at løsne skruerne. Der sidder to skruer i stænkfladen, som vi lige løsner. Sådan her. Så tager jeg glasset af. Sådan. Og vi tager spolen op. Sådan her. Og så skal vi så have stænkpladen op. Og der kan vi godt lige bruge hjælp for med skruetrækkeren her. Fordi stænkpladen tager altså hele spolekapselholderen her. Det sidder fast monteret på stænkpladen. Og her er det selvfølgelig vigtigt at huske at komme om og børste her. Der kommer til at sidde en masse fnuller og støv. Og så har vi selve spolehuset, som ligger her. Og der har vi muligheden for at kan gå ind og rense hele vejen rundt omkring. Her nede kommer der til at ligge en masse fnuller hele vejen rundt her omkring. Og meget vigtigt, nu tog jeg lige trykfoden af her ind imellem tænderne på transportøren, kommer der til at ligge rigtig meget filt. Så simpelthen her ind omkring og få skidtet løsnet med penslen. Man kan godt blive fristet til at tage en støvsuger og suge skidtet væk, så er det vigtigt, det er med et meget lille rundt mundstykke, så ikke vi kommer til at suge mere end skidtet væk herfra. Men altså simpelthen gå herind omkring og løsne alt fnullert hele vejen omkring. Og så er det vigtigt, at spolehuset ligger, som vi kan se det her, vi har den lille tap her, som støder på herover, så ligger spolehuset rigtigt. Og på den måde, så kan vi simpelthen holde vores maskine ren. Og så er det simpelthen den modsat rækkefølge at få samlet sin maskine. Sådan her, og så skruer vi stænkpladen på igen. Og skruerne skal lige afsluttes med at blive spændt. Sådan der. Og så kan vi få spolen på plads igen. Sådan. Mod uret skal spolen køre. Tommeltotten på. Ind i trådspændingen. Rundt her. Og ned i den lille kniv. Og så sætter jeg lige glasset på. Og trækker til. Sådan der. Og tryk foden. Og så er vi ellers klar til at sy igen. Sy en hel masse, så maskinen den kan blive beskidt en gang til. God fornøjelse!